camping, det handler om at slappe af og hygge sig. Og have tid til at være sammen med sin familie. Og jeg sidder over og gør det her i den her sofa. Jeg sidder og slapper af. Jeg sidder og hygger mig med dig, Kenneth. I har et produkt, som gør, at campingferien kan blive endnu mere afslappende. Det er rigtigt. Vi har igennem 6 år cirka importeret PS Mover, som er nok noget af det stærkeste på markedet, når vi snakker caravan mover. Og det er 2 motorer monteret, enten for eller bag hjulene. Og så styrer du din campingvogn med en fjernbetjening. Og det er jo også sådan, at I rent faktisk vinder den ene test efter den anden? Det gør vi. Altså, vi vandt i 2009, eller der var vi i hvert fald kort som det bedste køb i en DCU-test. Og har netop i slutningen af 2012 vundet nok Europas største test i Holland, som jo er et kæmpe, kæmpe mover- og campingland. Og der blev vi klart kort som nummer 1. Jeres fjernbetjening, når man kigger på den, så er den jo, det ligner ikke bare alle andre fjernbetjeninger. Det gør det ikke, og det er også en af de ting, der for ganske nylig der er blevet opdateret. Så den er komfortabel at bruge, og knapperne de er til at trykke på, så man er helt sikker på, at moveren kører, når man vil have det. Og så har den et par sådan ekstra features, den fjernbetjening har jeg lagt mærke til. Vi har fået mulighed for at lade direkte på et genopladeligt batteri via USB, så hvis man har en iPhone, kan man sætte stikket i der, og så i stikkontakten, man kan lade via styreboksen til moveren, og man kan lade på sin computer. Der er lidt lys i fjernbetjeningen, hvis man skal finde et nøglehul, og så er der en lille LCD-skærm også, som også fortæller belastning, altså ydeevne, og hvor meget belastning der nu er på den, når du kører med den. Og en anden ting, jeg synes også er lidt sjovt, faktisk også temperaturen. Temperaturen er også god at holde øje med, så det kan du også se i LCD-displayet. Sammen med fabrikken lægger rigtig stor vægt på, det er selvfølgelig, at vi skal have den her styrke. Nu er vi hovedsageligt gået den samme vej, som mange andre nok også kommer til at gå, og nemlig i form af den fuldautomatiske, så du ikke manuelt skal koble moveren til. Og der er det en meget vigtig ting, at man stadigvæk kan prale af, at der er et ordentligt grip på dækket, og at styrken, kraften af moveren stadigvæk er lige så god, som hvis det nu havde været på en manuel. Og i år introducerer I nogle nye ruller? Vi introducerer nogle nye ruller. Vi har egentlig igennem mere end 5 år kørt med stenruller, som egentlig er en stenblanding i lim, hvor det så er lim på rullerne. Men vi introducerer nu med aluruller også, som gør det cirka 0,5 kg lettere per rulle, men selvfølgelig også har et lidt mere moderne design, og det er noget, som folk har spurgt, og vi har nu begge muligheder, så det vil vise sig, hvad der er bedst. Og med hensyn til vægten, for det betyder jo meget, meget vægt, man putter på sin campingvogn. Ja. Ligger I den tunge eller den lette ende der? Vi ligger rimelig godt med der, fordi at vi er stadigvæk ops på, og det er også en af grundene til, at vi går vejen med alurullerne, som selvfølgelig er lidt lettere. Men de clamps, altså de beslag, vi bruger på muren, er også udviklet i aluminium. Så vi ligger stadigvæk i en forholdsvis lette gruppe. Og så i særdeleshed set i forhold til, hvor meget muren kan, fordi den har nærmest ingen begrænsninger. Og det er noget med det op til 2800 kilo? Ja, man sagde jo egentlig i testen i Holland op til 3000 kilo. Det har man valgt at sige dernede. Vi har jo en tysk godkendelse, altså en tysk godkendelse på 2000 kilo, men den er overdimensioneret. Og tidligere forsøg har også vist, at den kan trække over 8 tons på 20% stigning. Så det er nok en af de stærkeste, det tør jeg godt sige. Det er også en del, 8 tons. Det kan man sige. Nu har I jo vundet de her forskellige tests, og I har et rigtig stærkt produkt. Betyder det så også, at prisen er høj? Det gør det ikke. Altså, vi skal selvfølgelig sammenligne os med de andre produkter, der er på markedet. Og vi ved jo også godt, at pris og kvalitet hænger sammen. Men vi har så også valgt at finde et niveau nu, hvor vi synes, vi er yderst konkurrencedygtige og kan konkurrere med det, der er på markedet. Så det er simpelthen at tage ud til sin forhandler og spørge efter en PS-mover, og så få et godt tilbud derude? Lige præcis.